Hej mor, her er mit akvarium. Det er altså ikke ret nemt at filme det, fordi at fisken bevæger sig mega meget hele tiden. Så du får det lige lidt på afstand, men nu prøver jeg lige at gå lidt tættere på. Og der er også enormt meget skin i ruden, så det er heller ikke ret nemt. Men hvis jeg nu lige prøver at gå tæt på her. Skarpt bliver det nok aldrig, men jeg ved ikke, om du kan fornemme hanfisken, der svømmer rundt her i forgrunden. Han har noget meget fint gult noget på sine finner, og her er der en reje, der kan jeg se, at den filmer heller ikke skarpt på det. Skal jeg lige se, om jeg kan lokalisere hundfisken. Den er her. Nej, det var hanfisken. Hvor blev hundfisken af? Hundfisken svømmede her i hjørnet. Måske kan du lige ane den derinde bag ved planterne, der kom den frem. Den bliver lidt jagtet af hanfisken. Der sidder din CO2 diffuser. Og mit fine mus, som går meget fint, men som jeg ikke kan finde ud af at stille skarpt på. Lidt glosostik, hva'? Lidt rejer. Lidt gamle alger. Og min meget fine Hydrocotyle verticillata, tror jeg den hedder. Den de der små fine tallerkener, der stikker op på nogle stilke. Den breder sig bare sidelæns, og så laver den et blad på hver. Og jeg tror, den er begyndt at brede sig rigtig fint nu. Og den synes jeg er meget flot. Og så er der de der mini-twister hen i hjørnet, som jeg har fået af BJ. Og de der vallisneria. Dem er jeg også meget glad for. Men hanfisken er virkelig så fin og meget kæk. Og det er lidt træls, at jeg kun kan have en her. Men jeg tror, når jeg får den større tank, så vil jeg have 2 hanner. Og så kan det være, at jeg kan adoptere Lis tilbage måske. Og så har jeg så, hvis jeg går ned og køber en hund nu, så har jeg så 300. Jo, der er lige lidt mus. Nej, jeg zoomer lige tilbage igen. Her kan du lige se, hvordan det ser ud med lamper og det hele.